Jakob, vi har besøg af Gauerslund, Aarup og Esbjerg i dag i sådan en træningsturnering. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er en rigtig fed dag i udviklingstegn. Får en masse fede kampe med højt humør, en god udvikling og en god matchning. Så det er en super dag. Og så kan man sige, også i forhold til det der med, at man møder nogle andre modstandere, end vi normalt gør, det har vel også sin fordel, har det ikke det? Jo, det har det. Altså, nu spiller man rundt omkring på Fyn, kender måske hinanden lidt for godt nogle gange, så er det fedt at møde nogle andre, få nogle andre udfordringer og have nogle andre problemer, drengene skal løse ud på banen, så det er super. Så har vi lavet lidt om på reglerne i dag, sådan til den gode side, tænker jeg, man må ikke samle den op på tilbagelægninger, og man må sparke eller drible den ind på indkast. Det er vel også... Hvad tænker du om det? Jeg tænker, det er et godt initiativ. Det skaber et hurtigere spil. Det der med, at mål, man ikke skal samle op hele tiden, så går der 10 sekunder med det, eller indkast, man kan bruge 10 sekunder på kast. Tag det ned på fødderne og spil. Hurtigt i gang giver bedre udvikling. Daniel, eftermiddagen med vores tre kampe er slut. Hvad har vi fået med i rygsækken i dag? Vi har fået rigtig mange ting. Spillet mod nogle dygtige modstandere og fundet ud af, at hvis man ikke giver den fuld gas hele tiden, så er det rigtig, rigtig svært. Så vi har fundet ud af at hjælpe hinanden og presse som et hold. Og lært endnu mere om, hvordan det er, vi gerne vil spille sammen og være et hold. Så har vi haft en masse hyggelige timer med nogle gode modstandere, så det har været helt kanon. Ja, man kan sige, at det har jo været en super dag i det hele taget med nogle rigtig gode kampe. Og vi tager det med os, som du selv siger. Når vi nu kigger lidt længere frem, hvad tænker du så, hvad kan vi så bruge det til? Altså, fordi det er jo det der er det vigtige i det her med de her kampe her. Det vi kan bruge det til, det er, at når vi er vant til at spille mod en masse af de fynske hold, så ved vi lidt om, hvad de gør, og har nogle forventninger til, at vi ikke behøver at være nervøse. Men når vi møder nogle andre, så har vi lidt en tendens til at kunne spekulere lidt for meget over det. Og vi fandt egentlig ud af, især i de sidste par kampe her, at hvis vi er ligeglade med, hvem der kommer og giver den en fuld indsats hele vejen igennem, så kan vores udtryk og vores spil med bolden blive markant bedre. Er det okay, drenge?